jeg ved det ikke rigtigt. Det finder vi ud af jo. Hej. Hvor er du henne? Hej Victoria. Hvor er du henne? Er du ude at lege? Nej, du kaster ikke. Du kaster ikke. Nej. Victoria. Nej. Nej, du ramte mig lige. Hov, der kom en til, hva'? Er det sjovt at lege ude i sneen? Ja, det er det da. Okay. Der er også kommet meget sne, hva'? Ja. Det er der faktisk. Er far ved at bygge en snemand, eller hvad er det, han laver? Ja. Det er Henning Gullerød. Det er Henning Gullerød. Ja, tak. Ej, jeg gad ikke at skrave bilen fri. Jeg gik herop. Der var en hel dyne på bilen, mand. Og nu holder jeg også, der er jo ikke for mange parkeringspladser. Så passer det lige, at man kunne komme tilbage, så var der ikke plads igen. Så langt er der heller ikke. Nej. Det er faktisk sød. Det er ikke det bedste stik, vi så lige gør. Ja, det. Det kan vi godt sige. Er det tøsne? Det er sådan lige, det hænger sammen, ikke? Ja, for det er der næsten frost her, tror jeg. Ja, så mangler vi det godt nok. Godt lige prøve at lave hovedet lidt større. Ja, fedt. Venter vi bare på det. Det er lige småfar, at vi kan blive på kæft. På godt på. Ja, lad os se. Nej, jeg laver en lille kælkebakke. Den er da god. Det var godt på, tak for det. Det er altså ikke til at stikke ind i. Så, Nej. er du klar? Tør du selv? Jeg er jo tør for det faktisk. Så. Den kan ikke sidde fast, ja. Ja, jeg ser. Nej, hvor er du god. Du forsvandt helt ud af billedet. Ja, det var skrab. Kan jeg ikke lige låne gulderråd, fordi vi kan prøve lige der? Var det sjovt? Var det sjovt? Den kan ikke sidde i, skal. Den går helt i stykker, Victoria.